Folk vil gerne høre mere om fremtidens IT. Aarhus Antenneforening har netop haft succes med at invitere til temaaften omkring fremtidens TV i Aarhus og forbrugernes rolle i det moderne medielandskab. Preben Meyer, som er en meget populær foredragsholder, var blandt eksperterne, der skulle fortælle om IT ved arrangementet. Det er et arrangement, hvor vi fortæller dig noget om, hvorfor skal man betale for TV2? Hvordan får du købt det rigtige TV? Hvad er det for en teknologi, der i de næste år står foran os? Jeg har faktisk sjældent haft så travlt, som jeg har det i øjeblikket. Det, der sker for mig, det er, at i kølvandet på hele den her IT-revolution, vi oplever med smart computing, er jeg gået hen og blevet endnu mere efterspurgt, end jeg var før rent foredragsmæssigt, fordi mange forskellige brancher begynder at få øje for mulighederne i smart computing, det at tænke IT ind i mange sammenhænge, man ikke kunne tænke IT ind i før. Det vil sige, at det som jeg så gør, det er, at jeg kommer ud og sætter hele smart computing udviklingen i perspektiv, plus at jeg ligesom kridter banen op ind i den branche, som vi nu taler om. Jeg kan sige, at i dag har jeg startet dagen med et sportsfirma, og så efter det, der har jeg været i Sønderborg. Sønderborg Kommune er virkelig fremme i skoene omkring velfærdsteknologi, og jeg har så været nede og koblet deres velfærdsteknologitanker med min smart computing udvikling. Så der er virkelig, virkelig gang i både min foredragsvirksomhed, men heldigvis også i en masse menneskers tanker omkring og nysgerrighed i forhold til smart computing og de muligheder, som det giver i alverdens sammenhænge. Formanden for Aarhus Antenneforening, Torben Overgaard, fortalte levende om, hvordan de første kabler blev gravet ned i Aarhus. Det, som i dag er over 60.000 tilslutninger under Aarhus Antenneforening. Der var ingen i byrådet, der synes så god idé, og den nærmeste stats ingeniør hed det længere. Han sagde, unge mand, det er for vidt løftigt, det de er i gang med det. Det er for vidt løftigt. Sådan noget med mange tv-kanaler, det er bare for dummende. Ja, så må de undskylde. Så graver vi dem selv. Og så graver vi kameraet, og det startede lige så stille og roligt. Og den første konference, vi havde, det var, havde vi inviteret Frans Mortensen, som jo er forsker. Medieforsker. Og han sagde til mig på det første møde, Torben, det du er i gang med der, det er ødelæggende for det danske samfund. Du risikerer, at man får fire tv-kanaler. Får man fire tv-kanaler, så vil folk kun se tv. Og de bliver dummere og dummere og dummere, og det er din skyld. Og jeg tænkte, det kan jo godt ske, at han er ret, fordi han er en forsker. Så måske er det helt galt, det her. Men så tænkte jeg, der er også mange forskere, der tager fejl, så vi fortsætter bare. Og det har vi så gjort. Og de fleste af jer ved, at udover Antenneforeningen i Aarhus, så er der selvfølgelig også YouSeeing, der leverer, og I kan få Kanal Digital, eller Viasat, eller hvad der er. Der er masser af muligheder for at få tv. Og der er jo ingen længere, der sidder og tænker over, skal vi have 36 eller 38 programmer, så vi skal bare have det, der er mulighed for. Og når der så som overskrift står, er der overhovedet en fremtid for Antenneforeningen? Ja, det er overhovedet ikke tvivl. Der var en, der sagde til mig, ved du hvad, du har fremtiden bag dig. Og han også sagde, med det skub, der er i øjeblikket, så er det også meget rart at have den bag, så kommer jeg jo med i hvert fald på en eller anden måde. Men det, der er aller vigtigste, det jeg har sagt gang, det er, at Antenneforeningen og den måde, som vi kører på med kabel, det er forbrugernes vagthul. Og derfor er jeg overhovedet ikke i tvivl om, at vi har en fremtid. Det har vi, fordi vi er de sidste bastioner imod monopolerne. Og så ved jeg godt, at det kan være meget, meget, meget svært, når de, der er medlem af tilfælde, siger, ved at være, at vi ikke sidder og beslutter, at vi ikke skal have fodbold. For I er sådan set ligeglade, hvad det koster. I kan bare forhandle og så betale pris. Det er sådan set det, vi er op imod. Men det ændrer ikke ved, at jeg har det grundlæggende synspunkt, at priserne er for høje, at leverandørerne tager alt for meget for det, og det er helt urimeligt, at de bundter tingene, så I er tvunget til at tage en helt kæmpe stor pakke, hvis I kun vil have tre af tingene. Og det er det her over tid, og det er den største og mest spændende bølge i digital udvikling, vi overhovedet nogensinde har oplevet. Og vi kan se det allerede, hvis vi kigger os omkring, kan vi se det i en masse sammenhænge. Når vi kommer ud i det her årti, så er verden desværre også på mange andre områder forandret, men på det her område, der er der virkelig, virkelig sket noget. Der er sådan nogle hovedelementer, som kommer ind i alle sammenhænge. En af dem, det er,
at hvad som helst er i stand til at fange og bære data. Det vil sige, at i gamle dage, der var der ikke noget, der lå fjernet et eller andet sted på nogle store computer. Nu er det der med data noget, der ligger rundt omkring på masser af enheder, vi omgives med. Selv de mest inferiøre små ting er i stand til at fange data og reagere på det. Jeg synes, vi har en tendens til måske at være lige lovlige sortseende eller depressive herhjemme. Og vi har faktisk aldrig haft det så godt, som vi har det nu. Og selvom det ser skidt ud rundt omkring, så går det faktisk rigtig godt. Er der et område, hvor det går helt fantastisk, og hvor der aldrig har været så mange muligheder, noget der breder sig ind i andre sammenhænge, så er det alt, hvad der har med IT at gøre. Lige nu er vi så småt kommet ind i det, som jeg kalder smart computing-udviklingen, hvor vi ser en bred vifte af nye muligheder åbne sig. Det er muligheder, der giver nye forretningsmuligheder ind i et hav af andre sammenhænge. Noget af det, der sker nu, det er, at næsten hvad som helst, vi omgives med, bliver i stand til at bære data, oplysninger om sig selv. Oplysninger, som vi kan bruge til at skabe ny forretning. Sidste kvartal af sidste år, for næsten præcis et år siden, der skete der så med fuldstændig epokegørende, at efter 25 år, så blev PC'en løbet af pinden. Den er ikke længere kongen i det her IT-univers. Den sande konge i IT-universet i dag, det er vores smartphone, som er den, der styrer det her ting. Det vil sige, små mobile enheder, det nu er iPad, som Torben stod med før, den er også en del af den her familie. Eller om det er vores bærbare smartphone, som den her er et eksempel på. Det er den, der vil fylde mest i fremtiden. Det er den, der i stigende omfang bliver fjernbetjeningen til meget af det andet. Og det er den, der kommer til at være det centrale punkt. Det her er fjernbetjeningen til masser af ting i mit liv i fremtiden. Og det er også den, der kommer til at spille sammen med fladskærmen i fremtiden. Så det mobile er det tredje. Men de der ting, det er den cocktail, der giver os smart computing. Og det er den, der giver os den revolution, som finder sted rundt om os i øjeblikket. Den sidste del af smart computing-udviklingen, der også er med til at åbne et hav af nye muligheder, det er jo så, når alle de her data ligger tilgængelige oppe i internetskyen, så kan vi bruge en bred vifte af forskellige typer af enheder til at få fat i de der data. Det betyder, at vi aldrig rent mobilt, mens vi er på landevejen, eller ude hos vores kunder, eller ude at besøge nye klienter, eller når vi sidder sammen med nogen, vi skal lave en ny aftale med, kunne få fat i de her data og lave aftalen på stedet, som vi kan nu. Så vi taler altså om en verden, hvor der bæres data med rundt i næsten hvad som helst. Data, som vi kan bruge til at skabe ny forretning. Data, som vi kan få fat i, fordi det ligger oppe i internetskyen. Data, som vi kan få fat i på vores mobile enheder, som vi har med os hele tiden. Det her, det er simpelthen en revolution. Og det sker lige nu i det her årti rundt om os.